når jeg kigger tilbage på mange af de ting, jeg har lavet gennem årene, så kan jeg jo se, at der er nogle ting, der har været gennemgående træk, og der er nogle ting, der er prøvet som temaer. Og temaer, hvor man har prøvet at udvikle en idé. Generelt kan man sige om dem alle sammen, at ofte har jeg opbygget spilleregler. Spilleregler, som gør, at ikke alt er muligt, men at man inden for de spilleregler kan gøre nogle særlige ting. Den anden ting, som ses tydeligt gennem årene, det er jo, at vand har været et gennemgående træk. Jeg har altid boet ved vandet. Jeg har altid haft et kontor, hvor jeg kunne se vandet. Og vand har den særlige magiske ting, at den ændrer sig hele tiden. At lyset skifter, at skyerne spejles, at der er en foranderlighed, som ikke er en, jeg kan styre, men som er noget, der tilfører en ellers meget fast konstruktion, nogle ekstra dimensioner. Nogle ekstra dimensioner i lys, i skygge, i refleks, i alle de ting, og i muligheden for også at bruge reflekset i et egentligt projekt. Det har været gennemgående, at når man arbejder med landskab, så er det jo en bundet kunst. Det er ikke en fri kunstart. Det er et sted, hvor man får nogle givende steder, som man skal forholde sig til. Hvor man skal sætte sig ind i stedets natur, i stedets brugbarhed til at blive forandret. Den engelske landskabsarkitekt kom til at hedde Capability Brown, fordi han sagde, "This landscape has a capability to be changed." Og det tror jeg i høj grad er rigtigt, at der skal være den mulighed for at kunne gøre noget mere, noget ekstra, noget oveni. I gang med det er lidt ligesom at fremkalde. Man kan sige, at som landskabsarkitekt skal man kunne se nogle ting, som måske ikke umiddelbart er synlige, men som kan blive det ved at gøre nogle ting. Vi har ofte arbejdet i vores projekter med, at det skal være sådan så, at vi i virkeligheden forestiller os nogle ting, som aldrig er sket på det sted, men som vi giver muligheder for. Sådan så, at pludselig en dag, så har vi lavet, jeg kan huske i Malmø, der lavede vi et lille dæk på den lange trappe der, hvor som var 12x12 meter, og jeg tænkte, måske vil de en dag begynde at danse her. Og et par år senere kom jeg forbi, og så var de i gang med at danse tango på pladsen. Det var der ikke nogen, der havde sagt, man skulle, men det var en mulighed, som nogen havde set. Og på den måde tror jeg, at man kan indbygge muligheder i det, man laver. Muligheder, der gør, at det, der ikke var selvfølgelig, pludselig sker. Og sådan er det med mange ting, at der skal være det ekstra. Der skal være det ekstra, der gør, at lange bænke, hvor man kan sætte sig ned. Muligheden for at blive lidt længere. Muligheden for at røre ved vandet, ved at komme helt ned til vandet. Vi har mange steder lavet steder, hvor man kunne komme ned og sætte fingrene i vandet og mærke, at det var frisk, koldt, varmt, føltes rent. Og det er ikke altid en selvfølge. Jeg kan huske, for mange år siden, da vi lavede en udstilling i København, så prøvede jeg at tælle op, hvor mange steder man i København kunne komme ned, helt ned til vandet og røre ved vandet. Og der var faktisk ingen, ikke et eneste sted. Og det får en til at tænke på den venetianske trappe, som altid går lidt længere ned, som går ned i vandet, under vandet, fordi der er skiftende vandstand, og man skal kunne gå i land fra sin båd, sin gondol, i en hvilken som helst vandhøjde. Og det giver noget meget smukt, det der med, at trapperne fortsætter ned i vandet. Det er en anden måde at tænke på, og det er meget smukkere på den måde. Da vi lavede konkurrencen omkring Bo01, Sundpromenaden i Malmø, det var en international konkurrence, så havde vi et stort stykke land, som havde en skrænt ned til vandet, som bestod af store sten, som selvfølgelig skulle beskytte det inddæmmede areal, som den nye by skulle bygges på. Det var sådan så, at den stenskråning nødvendigvis skulle være højere end det, der var udgangspunktet for byen, altså have næsten 1,20 meter mere end det, der var grundlaget i byen, og som var byens gulv. Det betød, at man altid ville gå bag de her sten og kigge over dem og ned på havet. Og vi tænkte, det kan ikke være rigtigt. Der skal ske noget andet, fordi det er heller ikke nogen præcis horizontal afbrydelse, og det er slet ikke urbant. Så det vi gjorde, det var, at meget hurtigt opstod tanken om, at man kunne lave en trappe, der gik op over de øverste sten, og som så gik videre ned til vandet. Så det betød så, at vi lavede en lang trappe,
350 meter lang trappe, som også blev sådan en slags sportsbog, og som havde en side, der vendte ud mod havet, hvor man kunne sidde og kigge ud over havet, se broen til København, og en anden side, som man kunne sidde på, som kiggede ind i de boliger, der lå der. Og det havde den praktiske betydning, eller den særlige betydning, at når man kunne sidde der og kigge direkte ind i folks bolig, som boede i stueetagen, så var det ligesom lovligt. Det var helt i orden, at når de sad og spiste morgenmad, så sad der også en ude på bænken og kiggede ind, uden at det føltes ubehageligt for begge parter. Jeg tror, man kan indbygge sådan nogle ting i mange ting, at tingene skal være naturlige. At de ting, der er i det landskab, vi opbygger, skal befordre, at det føles rigtigt at være der. Før vi kom til, der havde folk ligget og solet sig på de her sten, og det var meget kompliceret. Nu havde vi pludselig lavet en plads, hvor der virkelig var mulighed for at sidde 350 meter, ligge, stå, gå, lave grill, lave picnic eller lave boardwalk for modeshows. Og vi så ligesom, at det tog til på en måde, hvor der blev flere og flere mennesker, og til sidst blev der ganske tæt. Så tæt, så det betød, at borgmesteren i Malmø ringede til mig og sagde, Jeppe, tror du ikke, at du kunne lave noget rundt om hjørnet, sådan så at vi kunne tage nogle folk væk her, for vi kan jo ikke engang få en ambulance herud på en søndag eller på en lørdag. Og jeg sagde, det vil jeg da med glæde. Og så lavede vi badepladsen, der ligger rundt om hjørnet fra Sundspromenaden, som jo selvfølgelig blev lige så populær, og som fortsat er de to største attraktioner i Malmø. Det handler jo om, at folk kommer ud her, og de i virkeligheden ikke bare kommer for at svømme eller bade, men også kommer for at se hinanden, for at være et sted, hvor der sker noget, for at være et sted, hvor det er sjovt at være, og et sted, hvor man kan bare sidde alene og kigge ud over havet og tænke sit. Og det gør de hele året rundt. Før vi kom til her, var det jo en forblæst plads til et gammelt værft, og nu var det lige pludselig blevet det sted i byen, man helst vil være. Det er en forandring, som man kan lave. Tidt, når vi har lavet pladser, har vi set, at vores klient siger, jamen, tror du ikke, det bliver for stort? Tror du ikke, det bliver lidt øde? Tror du ikke næsten, det bliver som en ørken? Og der må man også sige, at over årene har vi set, at når vi laver de her pladser, som er store, som er øde, hvor vi har fjernet alle bilerne, så lige pludselig kommer der masser af mennesker. Så mange mennesker, at de altid spørger, om vi kan lave en ny plads i nærheden. Det er blevet en selvfølge. Det synes jeg er meget fint ved at arbejde i landskab, at man kan forandre byer, at man kan lave ting, som ikke var noget særligt til noget ganske særligt, at man tilfører de ting, der skal til, ordentlige materialer, et fint gulv, en god udsigt, rigtig lys om natten og mange andre ting. Man kan vel sige, at det har i sig selv ført til nogle ting, hvor det at lave ordentlige detaljer bliver meget vigtigt. Så jeg kan godt lide, at når man arbejder med de her ting, så skal man virkelig tænke over, at der behøver ikke være så mange ting, men de ting, man laver, de skal være gennemtænkt. Og det hænger sammen med min holdning til at arbejde med materialer og med håndværkere, at det er fint at kunne håndværke. Man kan lave meget bedre design, når man ved, hvordan det skal laves. Og man kan også lave afvigelsen. Det, der gør, at man ved, hvordan det plejer at blive gjort, og så kan man gøre det lidt anderledes, sådan så at det kan noget særligt. At det måske bliver tydeligere, at det bliver finere, at det passer bedre til den sammenhæng. På den måde har vi indimellem prøvet at gøre ting på kontoret på tegnestuen, hvor vi bruger meget energi på at lave modeller. Modeller har været helt afgørende for mit liv hele vejen igennem. Masser af modeller. Masser af modeller, hvor man undervejs i, selv i det, at man sidder og skærer dem, opdager man ting ved sit sted, som ikke er selvfølgelig, som kommer ud af, at nå, det er sådan, det hænger sammen, eller det er sådan landskabet, eller det er den retning, landskabet har, sådan så at det er dem, vi skal indbygge i det, vi gerne vil lave. Og gode modeller er også det mest aktive at tage med til dem, man samarbejder med. Mange gange har vi prøvet at komme til arkitekterne, og når vi kom tredje gang med en model, så siger de, nå, det var det, jeg mente, så kan jeg bedre forstå det. Og det viser jo bare, at de heller ikke har haft en fuld forståelse, før modellen ligesom er der. Og det er det, der er i et møde, når man kommer på,
på et møde, og lige pludselig tager modellen frem, og folk sidder og drejer den foran sig, så opdager de, nå ja, nu kan jeg godt se det. Nu kan jeg godt se, at det var det, der var tanken. Og det er et utroligt redskab. Jeg kan bedst lige arbejde sammen med andre tegnstuer, med arkitekter eller andre landskabsarkitekter, som producerer modeller hele tiden. Det er et helt afgørende redskab for at komme igennem med det, man kan og det, man vil. Projekterne i Malmø og i Helsingør, Kulturværftet og i Helsingborg arbejder alle sammen med træ. Det er træpromenader, det er træbænke, og de har alle sammen et volumen. Det er ikke brædder, det er planker. Det er store volumener. Alt træ er 7x21 cm. Det er tømmer. Det er tømmer, der er bygget sammen, og det er sat sammen på den mest enkle måde, man kan. Og på den måde, enhver snedker tømmer vil gøre det. Og på den måde bliver det designløst. Og i virkeligheden holder det længere, fordi det bliver ikke nødvendigvis 2016, men noget andet, som gerne skulle kunne holde lige så lang tid som træet, måske flere hundrede år. Og det tror jeg er vigtigt at prøve at rense sine ting så meget, at de ikke står lige på det tidspunkt. Det er nemlig sådan, at landskab i modsætning til arkitektur har en meget lang amplitude, kan man sige, fordi det tager så lang tid at få et træ til at blive stort. Et hus er færdigt den dag, det er bygget færdigt, og det åbner, og man kan gå ind i det. Et landskab er nogle gange først færdigt, 50, måske 100, måske 150 år senere. Og det gør jo, at man skal tænke anderledes. Man er ikke selv med den dag, det er der smukkest. Det er ens børn, eller også er det ens børnebørn. Og det er en anden tid, det er en helt anden tid. Det fører jo til igen, at man kan sige, at det er jo måske noget af det, der gør, at nogle af de historiske anlæg, vi kender. Jeg har været meget inspireret af de franske anlæg, af Lenotres fantastiske haver, som jo er lavet til en fyrste, en kejser, en konge, men som viser sig at være fantastisk anvendelige for folk i dag. At man kan gå rundt i dem, man kan køre rundt i dem, man kan komme der af andre årsager. Om foråret i Versailles, så står folk med enden i vejret og plukker pissenlit, små mælkebøtteblade til deres salat. Og de er primært kommet der ikke for at se på kultur, men for de er det bedste sted i Paris at plukke pissenlit. Den forskellighed tror jeg også, ligesom de franske haver har jo haft enorm betydning for havekunsten, og det har de også haft for mig. Men man kan også sige, at betyder det så, at det duer over alt? Nej, det gør det ikke, fordi jeg tror, at man skal være meget forsigtig, når man arbejder rundt omkring. Jeg har arbejdet mange steder i verden, og man kan ikke bare komme og bruge det samme, som du ude i København eller Malmø, i Sydney eller Melbourne. Der er noget andet, man skal bruge tid på at sætte sig ind i, hvor man er. Det er vigtigt, at man virkelig prøver at finde ud af, hvor er du henne, hvad kan du gøre her. Der er jo landskabsarkitekter, som ligesom har taget verden rundt og lavet sit stempel. Jeg har bemærket, at selv Coca-Colas flasker ser forskellige ud på forskellige steder. Og sådan er det nok, at man skal være grundig med at finde ud af, hvor man er. Det kan være meget svært. Jeg husker, at vi arbejdede i Jordan, i Amman i Jordan, hvor borgmesteren i Amman sagde, du skal bruge din tid. Du får din tid. Du skal bruge din tid til at finde ud af, hvor er du henne. Du har ikke været i Jordan før, har du fortalt mig. Så gå rundt og kig, og så tager vi dig rundt til nogle af de vigtigste steder i landet, og så kan du begynde at tegne. Det var en rigtig god øvelse. Det var fint at se de ting først. I starten troede vi måske, at vi kunne lave ting, som var inspireret af deres kalligrafi, af deres tegnsprog. Men forhånden opdagede vi, at det kom bare til at ligne en eller anden commercial. Men så måtte vi finde nogle andre måder, hvor vi kunne udtrykke det samme billedløst, men med tykke og tynde streger. Og sådan blev den park. Den blev et forløb, man kunne gå vandre igennem. Når man arbejder med historiske bygninger, som for eksempel Kronborg, så skal man jo være meget varsom. Og det man kan gøre, det er, at man... Det er tit lettere at trække fra, end at lægge til.
det er vigtigere at rense, end at lave ekstra ting. Det er vigtigere at prøve at forstå og give forståelse for det, som den kulturejendom kan og skal kunne, og forklare den til folk, når de kommer der, at ankomme på en fin måde, at kunne gå rundt om, man kan sige, at på Kronborg gjorde vi to ting. Halvdelen af det projekt, som var Kulturhavn Kronborg, bestod i at restaurere. Der restaurerede vi voldterrænger, præcis som de havde været. Vi lavede arkeologiske udgravninger, så hvordan det havde været. Vi fandt de gamle tegninger og gik så tæt på det, vi overhovedet kunne, men med moderne teknik. Så det blev meget præcist. En anden del af det projekt bestod i, at vi fortolkede det, der var. Vi lavede von Scholtens ravelin, sådan så at den havde den rigtige form, man kan sige fodaftryk, men den var ikke bygget op med volde, og ikke bygget op sådan kun det, den egentlig skulle kunne, nemlig at være et forsvarsanlæg. Fordi der er jo noget paradoxalt i at lave et forsvarsanlæg indbydende. Det er ikke tænkt til at sælge billetter, det er tænkt til at holde alle ude. Så når man skal gøre det populært, så skal det, man kan fortælle, det skal være historien. Det skal være at fortælle, at det her var det, der var meningen med det. Det var det, der var måden, det gjorde på. Når stedet har en meget geometrisk udformning, hvor det set fra luften er jo en meget klar måde, at alle de vinkler og alle de retninger, der ligger i det, det er for at kunne skyde fjenden bedst muligt. For en pacifist kan det jo være mærkeligt at have lavet mange og restaureret mange forsvarsanlæg, men det er en del af historien at kunne få det rigtige frem i den bygning. Og Kronborg er vel den fineste renaissancebygning, vi har, liggende på et fantastisk sted, hvor alle, der sejler ned gennem Øresund, ser den ude til højre og føler, at når man er kommet forbi Kronborg, så er man hjemme, som man i Danmark. Jeg har boet i mange år, sådan så at Kronborg lå ude på pynten af min strand. Når jeg kiggede hen langs med vandet, så jeg Kronborg. Og det var en udsigt, som havde stor betydning for andre ting, jeg har lavet. Det er nemlig sådan, at de historiske ting altid smitter af på andre ting, som er mere kontemporære. At når man sidder og arbejder med Glorups have og samtidig ændrer en gammel flyveplads i München, så begynder der at komme ting ind fra det ene, som påvirker det andet. Og det er der, hvor mit forløb altid har været bundet til gamle haver, til fine historiske anlæg, som har været den vigtigste inspirationskilde til de nye ting, vi har lavet. Jeg er jo opvokset på Munkerhus. Mine forældre købte, da jeg var 6 år gammel. Med en stor have. I starten havde vi en gartner. Han var der indtil jeg blev 13. Han lærte mig at sætte asparges i en kugle. Han lærte mig at pode 5 æbler på den samme stamme. Og han lærte mig alle de ting, man kan lave i en vognport, hvor der er skabe med alle de instrumenter, man skal bruge til at reparere. Hvad enten det er en knallert, en trillebør eller en dør. Lave profiler på brædderne og gøre alle de ting. Det var en fantastisk måde at få en barndom på landet på, og jeg holdt meget af det. Senere, da han gik på pension, så overtog jeg havens pasning og brugte meget tid på at slå den 2 gange om året med le, på at slå det lave græs og på at prøve at ændre lidt i bevoksningen hele tiden, sådan så at der i virkeligheden var klippet i alle træer, selvom de så helt naturlige ud. Det at få noget til at se naturligt ud, selvom det ikke er det, er en ganske kompliceret ting, som kommer meget tæt på de japanske, koreanske og kinesiske haver, og gøre dem lidt mere skulpturelle. Sørg for, at roserne, der klatrer op i træerne, ikke bare gror lidt op, men kommer helt op til toppen, 13, 14, 20 meter måske. Og så bliver det meget fantastisk. At modstille alle de grønne farver mod hinanden, sådan så at det giver kontrast. Og selv det handlede i haven på Mungo i virkeligheden mere om at fjerne end at lægge til. Vi fjernede mange ting, og vi fik andre ting til at stå meget præcist ved at gøre det på den måde. Det betød også, at påvirket af især min far, at lys og skygge, det at gå rundt i haven og være i de mørke områder under bøgeskoven, gjorde, at man kiggede ud i lyset, kiggede ud på en flade, som
Hvis der var efeu, var den spejlende og blank. Hvis der var højere græs, så blev den mat og fyldt med blomster. Og det at slå med le betød, at man kunne bestemme, hvilke flereårige blomster skulle stå hvor. Pasningsloven er en meget vigtig ting ved landskab. Uden pasning forsvinder det. Haver, der ikke bliver passet, går til, forsvinder, dør. Så det at plante dem og det at vedligeholde dem hænger sammen som en vigtig ting. Det er også det, der gør, at ting holder ikke i flere hundrede år. Hvis der ikke er nogen, der kan lide dem, så forsvinder de, så går de til. Men hvis der er nogen, der kan lide dem, så holder de længe, og så kan de blive smukkere og smukkere og indimellem enklere og enklere. Men min far lærte at arbejde med lys, og det har betydet meget, også kunstig lys, i de projekter, jeg har lavet. Hvor vi arbejdede med noget, vi i mange år kaldte kunstig måneskin. En blå lystype, som gav et særligt skær, og som havde det særlige karakteristik med måneskin, at skyggen var ganske præcis. At den skygge, der falder på jorden, er helt præcis. Månen er en lille bitte lysting, der sidder højt på himlen, og som bliver helt præcis til skygge. Og det giver straks associationer. En af de første lavede vi i Hamburg, i nærheden af Thielenhaus. Og der tog vi alle gæderne og ændrede det lys, der var i forvejen på bygningerne. Sådan så det dæmpede vi lidt, hvor det blev varmere, og så havde vi vores kolde lys. Altid sådan, så man kun kunne se én lyskilde ad gangen. Og nogle mennesker gik gennem det kvarter her og opdagede ingenting. Og andre begyndte at synge og nærmest synge måneskinserenader og tænke over det og undre sig. Og det var meget fint. Mange år senere så gentog jeg det lidt anderledes i Sydney til en lysfestival, hvor jeg oppe i et træ placerede en lyskilde igen, den samme lyskilde med sådan en lidt magisk blå farve, som så gav skyggen af, det var et fint træ det her, som gav skyggen af de mange fine blade på jorden og på nogle vægge i nærheden. Og det var en udstilling, hvor der var 8-10 kunstnere, der op gennem byen havde lavet hver sin installation. Og når de kom op til den her installation, så stod de stille og kiggede på hinanden, omfavnede hinanden og kyssede hinanden, og tog lidt tid, og så gik de videre op til observatoriet, som blev højere op. Og det er, fordi man kan lave stemning med sådan nogle ting. Man kan i virkeligheden iscenesætte ganske meget. Og jeg mener, at byer om natten skal iscenesættes. Det er alt for let bare at skifte lyskilde og sige, nu går vi over til LED, uden egentlig at tænke over, hvad kan det så? Hvad bliver det særlige ved det? Hvordan får vi den lyskilde til at kunne noget, hvor den ikke blænder, og hvor den understreger det, der er vigtigt, og hvor den giver den rigtige farve. Det kan jo synes meningsløst indimellem i byerne, at der sidder noget lys på pladserne, hvor man sidder om aftenen, og som har så dårlig en farvegengivelse, at alle pigerne, der har brugt timer på at lægge makeup, bliver grå og grønne i hovedet. Det var jo ikke det, der var meningen. Så det at bruge lys i det offentlige rum er en ganske særlig ting. Et af de steder, hvor vi gjorde noget helt anderledes, det var i havnen i Marina Bay i Singapore, hvor vi til en lysfestival satte de tre lysfarver op, blå, grøn og rød, og lyste ud over havnen. Og på grund af de bølger, der var derude, så er det sådan, at indimellem nåede ikke alle farverne frem til den modsatte side. Så når kun to af farverne kom der en ny blanding. Så i princippet skulle de tre farver jo bare give hvidt lys. Men fordi der hele tiden blev afbrudt af bølgebevægelsen i havnen, så man alle farver i det. Og det betød, at når man kiggede ned i vandet, så lignede det et smykkeskrin, hvor der var koraller, hvor der var smaragder og rubiner og safirer i blinkende lys, som om at det var der, regnbuen havde endt. Det var der, skattekisten lå. Og det var en meget magisk måde at bruge vandet i en havn på. Der er nogle små selvfølgeligheder, når man arbejder. Jeg kan huske, at for mange år siden, så gik jeg med mine børn på Pont Neuf i Paris, og vi kom ned til det træ, der står ude for enden af alt. Og vi synes, vi havde været, da vi kiggede over på den fine bro, der er Pont des Arts, lidt længere hen af scenen. Og så senere på dagen sad vi på en café og snakkede, og så siger min datter, jamen, far, vi var der jo ikke rigtigt. Så siger jeg, hvad mener du, vi ikke var der rigtigt? Vi var dernede. Nej, vi gik ikke rundt om træet.
Og lige pludselig stod det ret klart for mig, at selvfølgelig skal man være helt ude på spidsen. Man skal gå rundt om træet, ligesom når man er på havnen. Så hvis man ikke har været ude ved fyrtårnet for enden af molen, så har man jo ikke rigtig været på moleræs. Så der er sådan nogle ting, der ligger indbygget i at bevæge sig rundt i byen eller andre steder. Man skal gøre det fuldt ud. Det er vigtigt. Et tema, som jeg brugte, da vi arbejdede i Hamburg, var, at jeg havde fundet et stik, der viste den romerske havn ved Tiberen i Rom. Og det stik viste en trappe, ligesom den spanske trappe, der gik ned til vandet. Porta Repetta hedder den havn. Den var lavet i 1700-tallet og blev nedlagt i begyndelsen af forrige århundrede, 1920. Men den var en baroktrappe, der gik hele vejen ned til vandet. Og det fine var, at de varer, der kom sejlende, de kunne sættes på hver trin. Så trinene havde betydning. Hver købmand havde et antal trin, som han satte sine varer på, når de kom fra skibet. Og den måde at bruge en meget skulpturel ting på, som samtidig er funktionel, er jo en meget smuk ting. Det er det samme, der sker, når man i dag er ved den spanske trappe, så ser man, at folk de sidder på nogle bestemte områder. De er en gruppe studenter, der har sat sig på fire trin og sidder der og snakker. Jeg tror, at historiske ting på den måde kan få en særlig betydning ved, at man de er tænkt til et, men de kan bruges til noget andet. Det er ganske fint. Der skal man være åben for, at vi laver projekter, og vi tænkte noget, da vi sad ved tegnebordet. Men selvfølgelig kan det anvendes anderledes, og selvfølgelig skal det udvikle sig. Det vigtige er, at der er en grundstruktur, der er så stram og så holdbar, og i materialer, der kan holde over lang tid, at de tilføjelser, der kommer, altid vil blive til det bedre, i hvert fald ødelægge de ikke. Og det tror jeg, det er en måde at arbejde på. Derfor skal der heller ikke være så mange ting. Derfor tæller vi de ting og de elementer, der er, og derfor bruger vi ofte processen til at rydde ud til at lave færre ting, når vi er ved at være helt færdige. Mange projekter bliver jo virkelig ikke lavet som et klik, men strikket sammen på den måde, at man får jer til at trække fra, og får jer til at trække fra og prøver og tester og langsomt går det frem til noget, der ser meget enkelt ud, men processen var ret kompliceret. Jeg besluttede for et år siden, at nu var det tidspunkt at give fra sig. Nu handlede det om at kunne give noget til en ny generation, som de kunne blive kloge af, og som kunne bruge alle de erfaringer, jeg havde samlet gennem et langt liv. Og det faldt samtidig med, at jeg også blev tilbudt en stilling på Arkitektskolen i Oslo, AHO, og har vist sig at være en fantastisk ting. Jeg har studerende, masterstuderende fra hele verden, hele kloden rundt, som kommer med deres forudsætninger og kan give noget videre, som er ting, jeg har akkumuleret, og som så bliver testet i deres fantasi. Det er virkelig inspirerende, det er meget sjovt, og det kan blive til mange ting. Fordi det handler jo lidt om, at jeg har boet hele mit liv ved vandet, og når man går på stranden, så finder man jo mange smukke sten. Men de smukke sten på stranden, de er jo ikke kunstværker i sig selv. Man kan bygge dem sammen til noget, der kunne blive det. Selvom hver sten kan være fantastisk, så er den jo bare en sten, der er raslet med isen ned til Danmark fra Sverige og Norge. Jeg synes, at det at undervise her i Oslo har givet mig nogle ting, hvor jeg er sikker på, at når vi tager rundt og kigger på ting, når vi tager ud og kigger, når vi har lige været i Frankrig og kigget på franske, parisiske haver og parker, den notre haver, og det er noget, man ikke sådan, man bliver ikke klog samme dag, som man er der, men der sker noget over tid, hvor det, man har set, men på en eller anden måde forandrer ens syn på størrelse, på volumen, på hvad er muligt, hvor stort kan man tænke, og der tror jeg, at det er en måde at undervise på, som de studerende får ikke gavn af den her nu, men de kan selvfølgelig bruge nogle ting. Men på lang sigt, så vil det at have en så klassisk baggrund, gøre det meget nemmere at lave nye, moderne, kontemporære ting. Og det er lidt vigtigt, at åbenheden skal være der. Det at finde nogle ting, det at se nogle ting,
fordøjet. Og det at komme til steder, hvor man skal arbejde og kunne samle materiale nok ind til, at der er nok, når man kommer hjem, til at man husker at skrive sin første indskydelse ned. Og så i arbejdet ved bordet kommer der mange flere ting i modellen, som man laver, kommer der endnu flere ting. Og så kommer den store valgsproces og får det til at blive til noget, som bliver en interessant viderebygning, som kan det ekstra, at det tager nogle ting, der var givet på stedet, og bringer ekstra ting ind, som samlet er muligheden for at forandre, muligheder for et liv. Vi laver det alt sammen for mennesker. Vi laver det for folk, der skal bevæge sig rundt i det. Vi laver det for levende byer. Vi laver det for, at byerne kan blive fantastiske.